Her der har vi en lille ny GSM-sender. Det er sådan så, at den har to indgange, og den har to udgange. Indgangene her, de sidder med hver to klemmer. Strømmen til den, det er 9-30 volt AC eller DC. Og så sidder der ellers to relæudgange herovre. Det er sådan så, at den har en gæsteliste i sig, som kan indeholde maks 20 brugere. Og hvis den kender nummeret på den, der ringer op, så vil den aktivere udgangen, udgang 1, i det tidsrum, man nu har bedt den om. I mit tilfælde her, der har jeg bedt den om at aktivere udgangen i 3 sekunder. Kan vi prøve en gang her. Og lige ringe op. Den gør bare det, at den kigger på, om den kender nummeret, og så afviser den opkald. Sådan der. Så er den nedlagt. Som I kan se her, så aktiverer udgang 1 i 3 sekunder. Den anden udgang, jeg har herovre, det er, hvis det er et ukendt nummer, der ringer ind. Så vil den udgang aktivere i den tidsindstilling, man nu har sat den til. Og på den her lille opstilling her, der har jeg gjort det så, at udgang nummer 2, den bare lige skal aktivere konstant. Næste gang, man ringer til den, så vil den deaktivere. Men det er altså individuelt for de her to udgange. Sådan der. Så aktiverer den, og hvis jeg skal have den til at deaktivere, så ringer jeg igen op med et ukendt nummer. Sådan der. Så skulle vi gerne have den til at slippe udgangen en gang. Sådan der. Det er langt det hurtigste, når man snakker opkald via mobiltelefon eller sms, det er at bruge den her vis nummerfunktion. Hvis jeg skulle sende en sms fra den her telefon til et GSM-apparat, så går der jo cirka samme tidsinterval, som man kan se her nu. Best case. Worst case, så går der et døgn, før sms'en lander. Teleselskaberne har ikke nogen opskrift på, hvornår de skal sende beskederne, bare inden for et døgn. Lige den her, den kan faktisk ikke aktivere udgangen via sms, så jeg kan ikke fjernstyre den bare ved en sms. Men altså, den har 20 brugere. Hvis de er kendt i maskineriet her, så aktiverer den udgang 1. I det tidsrum, man nu har bedt den om. Ja, og i øvrigt så har vi indgangene. Den her for eksempel, det er indgang 1. Den er sat op til at aktivere, hvis jeg kortslutter de her to, i 1 sekund som minimum. Og det er altså minimumstiden, så hvis man har en indgang, der står og praller, så vil den ikke kunne reagere overhovedet. Så hvis jeg lige kigger på min sms, der løber ind her, så får jeg en standardtekst, der hedder alarm 1 udråbstegn. Og det er ikke en tekst, jeg har mulighed for at ændre. Hvis jeg aktiverer indgang nummer 2, den har jeg sat op til at være lidt sløv. Den skal have 5 sekunders kortslutning, før den reagerer. Jamen, så får jeg en sms, der hedder alarm 2 udråbstegn. Sådan der. Så det har jeg altså ikke mulighed for at reagere på og ændre på. De her tekster, de vil være standard. Ja, der står alarm 2 udråbstegn. Så indgangene kan være sat op til at køre som minimum 1 sekunds aktivering før alarm, eller op til 1000 sekunders aktiveringstid før alarm. Og man skal også huske, at man kan sætte den enten til at køre NC eller NO, det vil sige i det her tilfælde kortslutning, det er NO, eller bryde, det er NC. Det kan man sætte op fra indgang til indgang. Så man kan faktisk sætte en almindelig detektor på, almindelig infrarød detektor, på indgang 1. Og så kan man måske tage sådan noget som den her. Det er sådan en vandstandsføler, smidt på gulvet. Og så den her over på indgang nummer 2. Og hvis der så kommer vand på gulvet, så kan man sige, at der skal have været vand på gulvet mindst en time, før den skal reagere. Jamen, så kan man bare sætte det op ind på tidsintervallet. Og så får man så en alarm 2 på den her vandstandsføler for eksempel. Så har man en mini-tyverialarm til næsten ingen penge. Ja. Hvis I har nogle spørgsmål, så ringer jeg selvfølgelig bare, eller også så send en sms eller en e-mail til os. Vi reagerer på det hele.